Wow. Okay, så det her det er part 2 af vores livestream af Minecraft. Og vi har tænkt over at begynde at lave bedre på vores skeleton farm. Ja, og en anden. Med til der, hvor vores skeleton. Nej, men altså, hvis I vil se den, så smut ind på vores kanal og se den første Minecraft livestream. Så ja, det her det er vores hus. Og vi har en netterportal, så har vi en lille netterwatch farm derude. Om jeg har jern. Og vi fik 8 diamanter her for at bruge. Så ja, der så har jeg en diamond pickaxe. Her lige her. Det er spændende. Vi tager de to spande. Og så... Ja, bare tage to. Bare giv dem til mig begge to. Drop et like på livestream, hvis I ser med. Og I danskere, selvfølgelig. For ellers så forstår I mig ikke. Hey. Au! Kæft, hvor er dumt. Okay. Finder noget vand. Nå jo, vi kan bare tage det fra deres farm. Ja, det er det. Det er glemt. Hvad er det lige planter her? Og bedre. Jeg hjælper dem lige med at lave en infinite water source. Det kan de åbenbart ikke finde ud af. Sådan, nu har I en infinite water source. Så hvis I putter noget vand i en balje her, så kan vi blive ved med at tage op, og det bliver fyldt. Ja, det var lige en life lesson. Bare lave sådan en firkant der. Sæt den der, sæt den der, så har vi det alle sammen. Hvad er det? Vi er hvede. Kom lige herover, Kasper. Kom herover med alle vores hvedeballer. Kasper, kom lige herover. Jeg skal lige komme herover med vores høballer. Ja, så bare lave nogle af dem om, og så bare droppe dem til mig. Eller du kan også bare trade med ham. Jeg er ret dårlig til at kigge på skærmen, så prøv. Det er de tre ord, de tre sidste. Der skal jeg også tage dine. Tre ord, skal også tage dem, du ja. Yeah. Vi har 6. Nej, ikke lave alle om, fordi han kan ikke så mange, kan ikke trade. Bare lave et par stykker om. Ja, sådan der. Det er fint. Så kan han heller ikke trade mere med dem. Så er vi her og runde. Ja, vi kan jo bare bure ham inden, og så kan vi... lave en trading ting. Og så om noget tid, så har han flere. Så kan han, har han flere emeralder. Bare drop den til mig. Jeg har plads. Så det her. Trade brød med ham. Skal du have mere? Du kan lige få en... Nej, men jeg kan ikke få dem. Jeg kan ikke lide de her. Jeg kan ikke tage mere. Du fik det ved sidste uge. Men nu skal vi ned til skeleton. Og så lave videre på det. Faktisk en af dem, der faktisk var lidt af fire ender. Ha' det godt, lille ven. Jeg får lige et lille udflugstur.
så du lige kan se noget. Så ja. Faktisk også den eneste. Du skal få en hund. Der er en hel masse nye kartofler herovre. Okay, der er mange. Og en hel masse små kartofler. Stop, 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 stop. Sådan der. Jeg kommer over. Det kan stadig spore, du skal dække den helt til mig, faktisk. Skal jeg ikke sætte min helt op i hjørnet her? Nej, vi spiller selvom bare der. Okay. Se. Okay, jeg har ikke engang brug for så meget. Det falder jo alt sammen ned nu. Okay. Nå, undskyld, jeg vil bare ødelægge tors. Okay, skynd dig ud. Har du koblet sådan? Yep. Og nu skal og nu kan de nu kommer de når de spawner. Ja, yeah, tja. Tak. Kan du ikke smadre de her slaps? De kan alligevel ikke skyde os. Prøv at se, og nu røg de herned. Ja. Jeg fandt lige de her slaps på bunden. Og når vi får alligevel XP'en. Det er mega godt det her. Og så kan vi bare stå og... Så er det bare det store spørgsmål. Er tingene kommet ned i kisterne? Der er to torches. Det virker... Det betyder, at de virker. Og to pil. Ej, hvor fedt. Det virker. Og der er flere skelet. Der er en ting. Så laver vi en lille trap her, hvor vi tømmer. Ikke? Der skal vi så tømme tingene, vi får fra skelet. Ej, hvor fedt. Kan du ikke lige spørge den der ting op? Det kan man ikke. Fordi så kan man ikke komme derned. Nå, men lige meget, jeg laver bare trappen større. Hvor er det, så kan vi lige stå og... Men Niels, har du også kigget det helt ind? Nej, nej, men Kasper, det er lige meget nu. Ja. Vi udgraver bare sådan. Jeg har ikke en pickaxe, hvor nemlig kigge i stykker, så jeg går lige tilbage og lige... Vi er sovende. Åh, Kasper, prøv at se! Jeg har noget ben, altså der. Det virker. Okay, fedt. Man får også nogle gange i hovedet. Åh, der er mange. Ja, det finder vi på. Det virker selv, når de er herovre. Ja, jeg fik to pile. Det er en mega god måde at få pile på. Jeg har 36. Jeg har 36. Jeg tror, vi skal have et slap op, for at få XP. Jamen, jeg har jo fået XP'en. Har du? Ja, prøv at se, jeg er level 9. Til 10 næsten. Det blev 17. Det var bare fordi jeg døde en gang, og så mistede alle mine ting. 3, 2, 1. Så spawnede de alle sammen. Hvis man sætter en torch, og så... Okay, det kan jeg så ikke, fordi der er vand under. Jamen, vi behøver ikke gå derinde mere. Vi satte en lys. Oh my goodness. Jo, den spawnede ud af den mørke, så måske så lys her, derude. Ja, det er en god idé. Ja, det er godt. Så ved vi, at vi er der. Det er meget dejligt at have en skeletfarm. Så kan man få buer og pile, og hvornår man vil. I hvert fald pile.
Og så når vi bliver bedre, så kan man også lave bare sådan en, hvor de bliver dræbt. Altså sådan... Hvor de bliver dræbt, uden vi gør det. Okay, den her chest er droppet. Jeg tager ikke din, Kasper. Vi har en fælles. Vi deler jo alting. Ja. Undtagen vores pile. Skal vi gå til netter? Jeg har 37 pile. Jeg har 26. Jeg vil godt gå til netter. Tag nogle bagte kartofler med, og tag... Jeg har ikke så meget. Kun tag det, de ting, der er nødvendige med. Tag nogle byggeblocks med og sådan noget. Ja, så tager jeg min koble. Så tager jeg lige et koble. Ja, nemlig. Mhm. Tror jeg det. Vent. Jeg kan ikke gøre det her på PlayStation. Nej, det kan man ikke. RIP. Åh, ups, jeg glemte lige noget. Jeg skulle lave et skjold. Hvor er vores diamond? Nå, der. Du kan lige også tage noget træ herfra. Jeg har meget tid. Okay, ja, vi skal lige... Ja. Herovre. Bare tage det der nye, det er nok. Sådan der. Ja. Sådan. Så har vi equipped med vores skjold. Kapper. Er flint and steel nødvendigt? Er spanden nødvendig? Nej, Kasper. Nej, Kasper! Okay. Okay, så slapper vi lidt af. Eller jo, hvis der nu den springer i luften af gas, og så... Hvis vi okay, det skal vi nok finde ud af. Jeg tager den lige med, for at sikkert skyld. Oh my god, Kasper. Vi kan lige sove. Ja, sådan, vi ser os. Nå, jeg er spurgt på en der, hvor du har sat. Ja. Skal huske at lukke døren for mig dog? Jamen, det kan jeg jo ikke lukke døren. Det er jeg, der skal lukke. Jamen, jeg ser også menneske, husk. Vi skal have lame. Ja. Skal vi? Og så den shredder noget pis og lort. Hvordan skal vi få lamaen? Stikling fra bøgetræ koster 5 emeralder. Hvordan skal vi få det? Sådan her. Nu har vi fået noget læder og nogle snor. Ja, det er godt. Vi kan ikke hoppe. Hvordan du har det der? Åh, jo. Endelig. Skal vi bare tage det? Jeg tror, vores leather-walks er faktisk færdigt. Skal vi lige tømme den her, inden vi lige går her? Lad os se, hvor er det. Hold kæft! Vi fik mere træ! Hvor mange ting får man lige på det her? What? Det går langsomt i hvert fald. Det går bare sådan her. Mega fast. Så skal vi bare gå ind og tage en. Ja, vi skal også dræbe et plap. Parblæs, fordi så skal vi jo have blæst powder, for ellers så kan man jo ikke lave det. Det er jo ikke sæt. Hvordan tager vi crouch. Og husk det, hvis der er nogen. Hvis blæsen skyder ild på dig, så husk at crouch. Hvad sker der? Og sådan en pejl sker der. Kom det ind uden at blive dræbt. Okay, unødvendige ting. Tog 16 jern med. Lige meget, vi har det mega meget jern.
Jo, jeg har 16, ja. Au. Det var et wither skelet, men de skriver ud med pure pil. Og de er lige så farlige. Au! Du er bare i fæst! Sådan, nu kan vi få deres ting. Hvad giver de egentlig? Jeg ved godt, hvad de giver, men hvad gør de? De der ting, de giver. Slime på, så har jeg noget rødligt over os. Åh oh, nej, jeg bruger den. Nej, det gør vi ikke. Men jeg fik sådan en magma cream. Jeg aner ikke, hvad man kan gøre ved den. Ja, der er en blade rod. Oh shit. Fik du blade rod? Ja. Du skal have flere. Okay, det er farligt at være der. Der er en blaze der. En blaze der. Der er en spawner mere herovre. Jeg har to. Okay. Og det virker ikke med blæsespawners. Hvis du sætter fakler udenpå dem, så spawner de sig. Skyd dem. Du kan godt crouch og så skyde. Jamen jeg skal lige have noget. Pas på mig. Altså, du ikke? Så går vi til. Jeg har her. Godt. Jeg vil dø. Prøv at høre sygt på at dø der. Kasper, lad os gå tilbage. Gå tilbage med dine blaze rods. Jeg har to. Åh, der er sådan en lille en. Tilbage. Retræte. Hvor meget har du? Jeg har en blæsvart lige nu. Okay. Så er der en lille tabler. Ja, men vi var ved at dø mange gange. I hvert fald mig. Jeg fighter på sygt mange. Jeg fighter.
Jeg fik alle blaze rods nu. Jeg har også en. Jamen, du tog den, jeg dræbte. Men det er det meget. Det er fint. Jeg kan spørge, jeg lige var lige den der gyslim til dig. Kasper. Hvor laver man den i det henne? Jeg kan ikke huske det. Armor stand, så burde der også være en brewing stand. Nej, okay. Overhovedet ikke. Jeg tror faktisk, det er herhenne på crafting table. Ja. Sådan. Og så har vi to blaze rods. Ja. Men så skal vi lige se, hvordan det er. Jamen, jeg ved godt, hvordan man gør det. Jamen, vi skal have nogle flasker. Vi skal lave de der blaze rods om til det der, ikke? Ja, om til pulveret. Ja, hvordan gør man det? Er det kan? Der, ja, og så får man faktisk to pulver på F og en. Du har også en. Så vi har faktisk fire pulver. Du har også en, så du kan også... Ja. Jeg putter lige min ind. Sådan, nu giver det allerede power. Der er power dernede. Det viser det. Okay, skal vi så prøve at ikke tage noget op. Sådan en her. Har du en der? Vi skal have noget glas. Kan man lave de her rode af glas om til normalt glas igen? Nej, kan vi ikke. Sikker? Ja. Hvad skal man bruge glas til? Til at lave de der... Jeg har lagt 5 ovne her, så... Ja, vi skal bare lige have noget sand. Ja, jeg sætter lige ovnen op. Ja, så har vi i hvert fald nok sand. 9, okay, vi kan bruge for 9, men altså, det finder vi. Det finder vi. Sådan der. Ja. Et stykke kul, det kan sgu ikke være lige. Ja, der er 20 kul. Der er 20 her. Sådan. Så laver vi noget glas. Jeg skal nok tage glasset, når... Jeg skal man ikke kun bruge 3, digger. Jeg prøver lige at putte en netterværk ind. Når det er. Sådan. Hvad? Jeg prøver at putte de her ind, som min farmor derude. Nether Wards. Ja, Nether Wards. Inden, når du var lige her. Jeg kan bare ikke huske, hvad det gør, så. Nej, det er det. Men ja. Der er nogle ting, jeg ved. Sådan en her, Spider Eye. Ja. Det kan også gøre noget. Så er nogen her. Blaze Rod Pulver, det kan også gøre noget. Og... Skal vi ikke så prøve de tre, så? Redstone, de kan gøre dem... de kan gøre dem bedre. Altså, du ved, der står sådan, hvis det er sådan en health boost, og så kan man upgrade den til health boost 2 eller sådan noget. Ja, så vi kan prøve med det der blaze, det der dust og spy, ender spy, og så kan vi prøve med en også. Hvordan var det, man lavede den der lille krog der? Jeg tror, det er samme med spand. Sikkert. Nå jo. Op, så har vi bare helt vildt mange. Jamen, så vi kan også lave kan flere, så. Kan vi lille kiste med vores greens? Hvordan går jeg ind på den? Nå, sådan. Jeg putter lige de her. Ja. Så burde det bare virke. Jeg tror ikke, det virker det der. Jeg tror... Ikke det? Nej.
det her. Oh my god, hvor er vi dumme, Kasper. Vi skal jo have vand i. Seriøst. Okay. Må jeg gerne få min armkurve ting af? Mundkurve? Jeg vil gerne prøve at putte noget. Få noget hvad? Bare fyld alle op med vand. Ja, det skal jeg nok. Oh my god, hvor er vi dumme. Sådan, så er der sgu vand i alle. Nå, vil du gerne slås? Vil du gerne slås? Nå. Det var en dårlig idé. Okay, så har vi en hel masse vandflasker. Så burde det gøre det til en akavet. Så har jeg sat. Bare sæt flaskerne ind, for jeg har sat dem ind. Lidt til. Okay, lad os lige tage en af gangen. Skal vi ikke? Jo. Vi skal lige se, hvad en. Nej, det gør vi faktisk ikke. Fordi ellers er det bare. Hvis det er regeneration, så er det godt. Regeneration, det håber vi. Ja. Så tror jeg måske, vi skal på noget andet. Edderkoppeøje, det virker. Oh, Kasper! Edderkoppeøje. Jamen, det har du det her upassende elixir, så. Nej, men Kasper, det er altid det, inden man skal. Jeg tror, det er sådan, man laver upassende elixir, og så kan man lave dem til noget. Se her. Gift elixir. Så skal vi bare lige finde ud af, hvordan man kan lave dem, så man kan kaste dem. Vi gider sgu da ikke have gift, det siger, man ikke kan kaste. Kan man synes ikke lave kaste våben? Potions, jo, det kan man faktisk. Hey, vent, jeg tror faktisk, jeg vil gætte det inde under buer. Fordi der er sådan en pile og sådan noget kastegrej. Prøv at se, der skal man bruge sådan en der. Ja. Hvordan laver man så sådan en der, hva'? Hva'? Så er mig. Skal vi ikke bare prøve at lege det der? Jo, men vi skal jo lige finde ud af, hvordan man gør det der kaste nogen. Ja. Det kunne være mega fedt, hvis vi kunne bare kaste dem på monster. Skal jeg prøve? Okay, prøv lige at google det. Eller ikke google det, YouTube det. Du kan også bare google det. Det er fuldstændig lige meget. Jeg kan trykke abonner. Mhm. Nu laver han det til en akavet elixir, eller en upassende elixir. Så det bliver til en gift elixir. Så er det blæst. Eller vandmelon. Så det er lige meget, hvad for en lille lille. Er det overhovedet? Hvordan laver man en elixir? Kan du bare google det? Det er meget nemmere, så får man bare svært. Kasper? Jo, google det nu bare.
Vi skal upgrade de her, sådan de var længere. Sådan giften var længere. Nu skal vi jo sætte den på et eller andet. Kasper, hvorfor ser du en ond video af en, der smadrer en hund? Det var da ikke det, han gjorde. Prøv at se, nu var den 2 minutter. Har du lige set det? Det var sindssygt. Okay. Og så kan vi lave dem til en splash på. Jeg kan lige bare, at det var... Var det en radikation? Sådan. Kasper, han laver dem til et splash potion nu. Eller, han gør ikke, jeg gør. Ja. Oh yeah, man. De var mindre, husk det. Nej, du må ikke kaste. Okay, det skal jeg ikke være med. Kan man egentlig upgrade dem endnu mere igen? Så må vi da bare teste dem på et eller andet. Hvordan man laver... Jeg vil teste, om de virker, Kasper. Undskyld, æderkop. Okay, jeg ramte den ikke. Rip. Okay, det her skal jeg lige have brugt ind lige nu. Jo, okay. Jeg er nødt til at bruge dem på jer. Og så drikker jeg bare noget vand. Det er dig. Stay hydrated, man. Dehydrated. Miss. Ej, jeg kom til at kaste den. Nej, det er bare... Vi har på brugt en hel masse ressourcer, så laver de andre. Så prøver jeg dem bare. Okay, jeg kaster dem på en kanin, undskyld. Ja, men jeg kan ikke ramme den. Ja, kom til en healing potion, har jeg lige for. Jamen, det ved jeg godt. Hvordan? Man skal bruge en spøgelsestår. En gasttår. Jeg mener i hvert fald lave et eller andet form for healing potion. Det er i hvert fald af min erfaring. Jeg tjekker bare lidt. Kasper, google det nu bare, så får du svaret. You can make a healing potion. Oh my god. Så skal du gennem alt det der intro. What's up, guys? Today I'm gonna show you how to make a splash potion healing. Oh.
Ved du hvad, vi laver bare endnu en gift. De her skal være så gode. Og jeg laver altså lige de her gift-elixier, inden vi går i nether. Så vi bare håber, de ikke rammer nogen af os. Kan man lige spise de her? Nå, det virker ikke, det her. Man kan ikke putte den op i. Det er ikke engang, hvad man kan gøre med de her magma-cream. Okay, vi skal lige have lavet en kist til alt det her lort. Nej, ikke lort, bare ting. De her nether ting. Nej, ikke nether ting, hvad snakker jeg om? Brewing stand ting. Vi skal nok snart have flyttet det her, men altså, hvis så videre, så er det bare det, det er. Og så er det sådan der. Der kan mere bruges. Den her kan også bruges. Flere øde på øjne. Mere redstone. Sådan, har vi ikke alt det endnu? Godt. Nogle pile til mig, jeg har næsten ingen. Okay, Kasper. Nu skal jeg lige give nogle til mig.
Ja, men nu ligger der jo en hel masse fisk. Så har du fået dem alle sammen. Så må de ligge derinde. Så skal du bare ikke få pil for nogen. Jeg har også fået nogle knogler. Så burde de der også komme ned i kisten. Ja, så kan jeg se. Du skal altså ikke slå det der hul i det der. Nej, det gør jeg heller ikke. Det gør jeg. Ja, ja. Men de er jo ikke derop. Nu skal du have knogler. Så havde vi lige kunne ramme os hernede fra, Kasper. Så nu lige ramme mig den der. Hey, nu har du pige. Kasper, kan du lukke det der hul der? Nej, du har ej. Jeg holder vand. Så er det. Det bliver en lille smule pil. Men hvis de står herude, så er det jo op og jeg har noget med at gøre lidt for to stykker. Okay, sådan. Prøv at se vores brewing stand kiste. Og vi har stadig lidt krudt tilbage deri. Eller ikke krudt, men altså. Det der. Jeg vil lige have farme den her. Ja. Jeg ved ikke, om de er færdige lige nu. Jo, det er det. Sådan var det, der skulle have kommet. Ups, jeg kan tage en meget lidt. Hvad har du med en skole?
har jeg allerede en stack og 22 nu. Ja, jeg stiller bare. Nej, hej, vi mangler lige en. Jeg har også skadet på en farm, så jeg kan ordne Flip. Det problem, vi har. Ja. Vi mangler da i hvert fald ikke Nether Wars. Den har vi rigeligt i dag. Eller vil du gerne give mig nogle pæle også, hvis du får nogle? Dig, der gik derinde, du bare skal løbe. Sådan der, så har jeg lavet en trak til, som der også kan tage den bil ude i siden. Spørg nu skeletter. Og der skal lige køre rundt derinde. Nu spawner vi snart, tror jeg. Yep, så spawner vi. Ja, nu har jeg sådan en hopper lige der, vi kan lide. Lad os se, om den virker. Nå jo, nej, jeg fik det. Det er den droppet, tror jeg. Ellers har den bare overhovedet lykket. Okay. Og så er der sent derinde. Der kom det i hvert fald lige. Så er det en anden. Har du gjort et eller andet forkert, Kasper? Nå, det har jeg ikke. 100. Det ligger jo altid med i trakten. Hvorfor gør det det? Så prøv lige at smadre tjesten. Men vi skal ned til Nether nu. Kom, Kasper. Ja, men jeg skal lige have lavet det her problem. Jamen, det gør vi bagefter. Nej, det er ikke. Jo, Kasper. Jeg kan bare lide den. Nej, jeg har ikke noget. Lige, så er jeg spændt. Nå, jeg har det. Oh my god. Den dræbte den lige.
Wand. Nur eine Minute. Okay, ja. Kasper, vi skulle lige have mit loot tilbage. Med. Ja, Kasper, det er jeg ligeglad med. Jeg har bare fundet mit loot. Alt mit loot er jo røget i Davin, tror jeg. Det er fandt over, mand. Jo, men det er i hvert fald ikke. En giftelixir. Det er det eneste, jeg er tilbage fra mit loot. Det er så meget jern spildt. Ja, så sådan kan det gå. Det er stadig et tegn til, at man kan gå ind igen. Har du seriøst bare lavet nyt jerngrej til dig selv? For alt vores jern? Nej. Selvisk. Fire stykker. Ikke. Fire stykker. Ingenting. Nej, nej. Det er dig, der skal det bedste. Nej. Hvorfor brugte du så vores jern? Nu kan jeg jo kun få en pickaxe eller et svær. Nej, jeg samler mere. Så skynd dig at gøre det.
Kister måske. Det kan godt være dig, man siger. Ja, hvad sagde jeg? Så det er en kiste med 4 jern i øjne. Rustning. Og der var død til den. Den spawner. Thank you.
Okay. Also, drei Pixel. Wer reiht die Worte hin? Sag dir. Hey, ich tag Gulu. Ja, wir experimentieren. Kasper? Ich put den. Okay, lass sehen, was blir. Banal-elixir. Ildmodstand. Hvad gør en banal-elixir? Ildmodstand-elixir. Den var jo god at have i nether. Ej, har du flere af de der magma-ting? Magma-cream. Du kan nok sige. Jeg ved altså, man kan gøre noget med glowstone pulver. Ja, det kan man også. Jeg prøver lige at putte glowstone. Støv. På en banal, vil jeg sige. Ja, det kan man ikke. Og med ildmodstand. Hvad kan en banal? Måske det er den elixir, der redder en mand. Der redder en landsby, hvor vi skal kurere ham. Nej, han døde. Så må vi bare finde en på et andet tidspunkt. I en helt anden verden. Come on, okay.
Du er nede nu, eller hvad? Hvor er det? Det er skelet. Jeg håber, min hund finisher ham nu. Jeg kan huske, hvor vi bor her. Du er heroppe. Det er jeg nu. Min hund tør godt fight en zombie. I har lige spist mit rådne kød, hunde. Mega meget jern rundt omkring. Sådan, jeg kommer op igen med 20 jern. Kom lige ind, hunde. Jeg gør lige, du har været nede i minen i sådan en kvarter nu, eller sådan noget. Og så, jeg havde været der nede i 2 minutter, jeg samlede 20, du har samlet 13. Jeg kom også til at gå forkert sted hen, som jeg havde. Ja, men jeg gik også forkert sted hen, men jeg hakkede stadig jern. Ja. Du kunne bare have hakket noget jern i mig. Nu laver jeg også kun jernpickaxe. Et helt får man en stack, 2 stakke og 52. Jeg lægger også lige mit hjørne ind ved disken.
Okay, den gjorde ikke en skid. Jeg har lagt en sten og en... Og jeg havde tre på mig. Jeg havde lidt tre. Sten og en... Jeg lagt en sten og en... En sten pickaxe og en sten... Svær. Jeg har også nogle pinde til dig. Men jeg har ikke brug for sten. Våben. Nej, har jeg. Har du nogle pinde eller... Jeg har en pinde til dig til et svær. Ja, tak. Kan du så, må jeg bede om de tænder? Nej, jeg har brug for pinde. I need some pinde. Ja. Jeg gav dig lige en pinde. Jeg skal nok prøve at samle noget. Samler i skeletskålen. Fik nu ordnet hullet skeletskålen. Nej, det nåede jeg ikke. Hvad er det der skelet er dårligt? Det er den der æder for det der. Jeg kan gøre lige vores hunde, de går bare efter dem. Det er mega fedt. Teamwork. Prøv at sætte af. Nej. Jeg ramte kun æderkoppen. Wow, der synes ingen spawnede. Det er på nærvis. Man skal være tæt på spawnede. Nå, det glemte jeg. Der skal være et eller andet tæt. Nu spawner jeg også dernede. Ja, der gør det. Så ligger det stadigvæk ude i hjørnet, fordi jeg er ikke fået det. Så vi skal have en hopper mere, og så skal vi have en kiste. Niels, du kan finde ud af at gøre det. Nej, jeg fik pilen. Hvad kan jeg finde ud af at gøre? Du kan finde ud af at få hopperne til at gå ned i chesten i går. Ja, det kan jeg godt. Jeg går lige hen og laver en pickaxe, og så hugger jeg lige et stykke træ. Ja, og kan du også lave en hopper? Jeg kan lige min hund gå bare efter mig. Hunden, der er et skelet. Den ene er bare sindssygt, den anden er bare langsomt. Så kan du bare lære det skelet. Get eaten by my dogs. Oh my god, præcis. Kasper, vi skal samle noget mere træ. Jeg bliver nødt til at hugge af huset for at få materialer. Hvor er den der dropper henne? Hvor er chesten med den der? Den tog jeg med, tror jeg. Oh my god, Kasper! For helvede. Oh my god. Jesus Christ. For helvede. Vi har i hvert fald brug for noget mere træ. Hent noget mere træ, fordi du er død med den dropper. Det er min hunde. Nej, lad nu. Slap af, Kasper. Du spawnede lige der. Du skal altså ikke være så ked af at dø. Spawnede lige der. Din hunde er onde. Nej, det er bare fordi, jeg undlod dig. Så derfor dræber jeg dig, og så derfor går min hunde efter dig. Meget lang tale. Ha, jeg tog lige en frø. Hvor er min jernpikke? Der ligger der. Dum. Hold up. Where do I
Jeg samlede flint sammen. Det var åbenbart taget mit flint. Men det lå bare nede i kæben, du tog det. Ja. Har du nogle flere fjer? Nej, så går jeg bare ud og dræber nogle kyllinger. Hvor er det, så det sidste jern? Jeg tager det. Har du på det i indenfor? Mhm. Må jeg bede dig? Men Kasper, det er jo det, jeg er på jagt efter. Jeg er på vej jagt efter tre. Og kyllinger. Stop med at drikke mine hunde! Oh my. Hvis du ved, hvor der er tre, så hak noget, fordi vi skal have tre for at lave en kiste. Adjø. Gæsser hun er. Min tredje hund er kommet tilbage. Anton. Du skal have noget steak. Okay, jeg navngiver ham der. Hvad skal han navngive ham? Ikke Anton. Nej, nej, det er for dårligt. Some glass. Der burde stå i vejen. Stop så hun er det, hvad man må på. Dumme jer. Oh.
Steak er færdig. Du er kanin. Bare slå på den. Sidste gang virkede det for os. Det kan bare. Vi får daglyssensor. Så jeg tror, når det bliver aften, så begynder de at lyse. Så begynder de at lyse. Jeg fandt ud af, at man bare skulle bruge 3 kvarts og slaps. Og glas, så der faldt jo slaps. BTV. Okay, jeg dræbte en kanin med en skål og fik kaninskin, som jeg overhovedet ikke gider bruge. Jeg ved godt, 4 kaninskin giver et stykke lade. Jeg vil så ikke lige torch det op. Men jeg har ikke nogen torches. Der ligger en hel masse rum omkring. Jeg ved, hvor langt skal den prøve. Bare omring. Jeg er færdig. Et stykke XP, Kasper. Hva? Kasper, du siger hele tiden, man ikke kan blive skudt af dem. Det kan man sgu da sagtens. Nej, de er ej. Nej. Kasper, det er jo ikke derfor. Den skød mig jo indenfra. Der er også en nede, men jeg står her. Ja, men det er ikke den, der skød mig. Der er en hemmelig spil. Der er stadig en lille.
Har du taget noget med blod? Glasset. Glasset med blod. Og det der glødstol der. Luk mig da bare det hul til. Og det der glødstol pulver. Ja. Vi ses alle sammen.